Når vi har matematik, får jeg lyst til at spise slik. Men Stine siger, det må vi ikke. Derfor laver vi denne rap, som kan slappe. Jeg tænker på at regne rumfanget, at top bliver rundt i rektanglet. Jeg er ikke lige så god til geometri, derfor tager jeg for det meste bare fri. Matematik er ikke mit stærkeste fag, men I kommer til at vælge jeres bag. Når min balance bringer jeg i trance. Rumfanget af 3 smarties er 117.000 minus 5 gange cosinus og sinus. Stine spørger, hvad 500 gange 3 er. Hey Stine, det ved jeg egentlig ikke, men noget jeg kender godt er chokoladematematik. Så jeg kan sige, hvad omkredsen af en cirkel er. Du skal gange pi med 2 gange 2 er.